Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Tine Maria. I dag der har jeg en mega spændende video, hvor at jeg simpelthen har holdt øje med, hvor mange penge jeg bruger. Jeg har hår i munden. Hvor mange penge jeg bruger i løbet af en uge. Selvfølgelig så svinger det altid. Det er selvfølgelig forskelligt, hvad man bruger penge på fra gang til gang. Så det er selvfølgelig ikke nødvendigvis den her mængde penge, jeg bruger hver eneste uge. Lad os håbe, det ikke er det. Men jeg synes, det kunne være interessant at holde øje med, hvor mange penge jeg bruger i løbet af en helt almindelig uge. Jeg har selv ikke noget overblik over, hvor meget jeg kan bruge i løbet af en uge. Men jeg håber, det her kan give lidt en idé om, hvad det koster at være mig. Den her video den er også lavet i samarbejde med NAKD. NAKD de har nemlig 5 års fødselsdag. NAKD vil rigtig gerne takke jer, og det har de så valgt at gøre med en rabatkode, der hedder TineMaria30. Så I kan gå ind og spare nogle penge, så jeres ugentlige forbrug ikke bliver så højt. Et dårligt overgang, men altså. I løbet af den her video, der viser jeg nemlig også de outfits, jeg har på i løbet af en uge. Og de er alle sammen fra NAKD. Og der er blevet linket til alt, jeg har fået af dem i den her video. Og der er selvfølgelig nogle ting, som jeg ikke har kunne vise. Og det er nogle af de ting, der kommer op her på skærmen. Og de vil altså også være linket nede i beskrivelsesboksen, hvis det er, du er interesseret. Du har måske spottet min kjole, den er nemlig også at finde inde på NAKD. Jeg siger det bare. Det er mandag. Jeg skal ned og handle på at se et ordentligt monstrum. Jeg vil vise jer, fordi at jeg har det her outfit på i dag. Det er altså for NAKD. Jeg har bare lidt chillet og haft online undervisning i dag, så det har lige været en kasket til at dække håret, og det her er egentlig ikke noget, jeg normalt ville sådan sætte sammen, tror jeg. Du ved, det er det der med nogle gange klammer sig bare på for at have noget tøj på. Jeg kommer nok ind til noget, der er mega nemt og hurtigt. Jeg har ikke rigtig så meget tid i dag, men jeg tænker også, at jeg lige vil lave en bolledej. Jeg fik nemlig sådan en opskrift fra Mathityden, og ved du hvad? Hold kæft, hvor ser det godt. Jeg mangler også noget brød og sådan noget ting. Så det tænker jeg, at det render ned og køber 171 spørgsmål til. Det blev det til i dag. Det er sådan et lidt syre måltid, vil jeg så sige. Fordi jeg købte både laks og avocado og timian og alt muligt. Og så tænkte jeg bare, at jeg godt ville have et eller andet. Sådan virkelig lækkert. Jeg købte en frisk timian. Fokus af. Nå, sådan der. Jeg vil gerne den store af dem her til avocado, så den køber jeg 2 stykker laks. Æggesalat. Det smager godt. Brød. En peberfrugt. Så købte jeg flæsalt. Og så har jeg købt feta. Er det sådan noget, man får? Det var det, jeg købte i dag. Det er tirsdag. Jeg har fået en regning, så den skal betales. Der er ikke noget, jeg hader mere end regninger. Hver gang jeg får en besked i A-box, 9-10 gange. Så det er fordi, vi har mig til at betale et eller andet. Det er noget lort. Det er ikke så sjovt at være voksen, som man tror. 1.147,5 skal jeg betale for parkering. Normalt plejer det ikke at være så dyrt, men det er fordi, de har bare glemt at sende mig regninger. Det sidste sådan, jeg tror siden december eller sådan noget. Du ved, så lige pludselig får man bare sådan en stor opkrævning. Og så er man sådan, what the fuck? Hvornår skulle den her være betalt? 17.2. Er det den 23. i dag? Hovsa, jeg håber ikke, at jeg får en rykker. Jeg mangler også at købe hytteost. Jeg skal have noget hytteost, men jeg tror, jeg venter lige til senere. I kan lige se mit outfit for i dag. I dag der har jeg taget den her sådan en hytteost-trop. Den blanding af trøje og top. Det er sådan en trøje, den er sådan lidt strik-agtig, dejlig varm at have på. Og så har jeg taget de her bukser på til. De er fucking fede, synes jeg. Det er hvid denim, jeg har spildt lidt avocado på dem. Jeg får faktisk virkelig tit spørgsmål om, hvor jeg får mine bukser hen fra. De er stort set alle dem, jeg har af jeans og sådan noget. Det er fra NAKD, fordi de har rigtig mange derinde, som er gode og lange. Men bare lige husk at kigge på modellens højde, når I bestiller. Alle dem, jeg har god erfaring med, det er over 1,75 høj. Så hvis du er omkring de der 1,80-1,85, så kan du få mine godt passe. I dag er det onsdag. Og jeg skulle lige tjekke, jeg blev helt i tvivl for lidt der. I dag har jeg formået ikke at bruge nogen penge endnu. Der er jo selvfølgelig også dage, hvor jeg ikke bruger penge. Lige her for tiden, der er jeg ikke sådan super god til at lade være. Jeg skal have noget med æggesalat til min madpakke. Og det lyder lidt klamt, at jeg kommer æggesalat i min madpakke, men jeg svæver, det er. Jeg skal også købe noget opvaskemiddel, og så tror jeg måske godt, at jeg kan lade mig friste dernede til en brugchips eller noget. Jeg skal også hen til en, jeg kender, som jeg så sover ved, fordi at de bor i byen, og jeg skal til noget i morgen. Og det koster at parkere sin bil, så jeg tror muligvis godt, at jeg kan komme til at komme af med nogle kroner i parkeringen. Jeg er så heldig, at jeg ikke skal ud og købe aftensmad faktisk, fordi jeg frøs det der laks. I går fik jeg simpelthen et enkelt stykke laks til at række, både til aftensmad i går og i dag. Fik jeg blandet op med noget hytteost og lidt løg og sådan lidt. Så jeg skal nok først sådan rigtig handle igen i morgen til en ordentlig måltid med. Men for lige at lave en lille status, vi får at vide, at vi skal klæde os nogenlunde neutralt på, når vi skal ud og snakke med kilder, og det har vi skulle i dag. Jeg har blandt andet det her hårbånd på, det har jeg linket ned i beskrivelsesboksen, og de har det også i den her sådan lidt lyse farve. Så har jeg også bare taget sådan en helt klassisk hvid skjorte på. Den er rimelig neutral og ikke så stødende, om man vil. Og så har jeg de samme jeans på, som jeg havde på i går.
så det er mega fedt. Mit værelse rodede lidt, men jeg håber ikke, at jeg fornemmer det. De her bukser er seriøst min nye yndlings. Ja. Men det var det. Det er torsdag. Ugens bedste dag. Det tror jeg, der er rigtig mange, der er uenige i. Jeg synes, det er ugens bedste dag. Anyways. I går, der endte med at bruge lidt flere penge, end jeg havde tænkt, at jeg ville gøre. Jeg havde lige 3 dobbelt hage på lige. Jeg fik jo lyst til mad i går. Jeg havde spist aftensmad og spist rigtig meget. Jeg var ikke sulten. Men alligevel havde jeg lyst til 2 pølsehorn med ketchup og en ramkugle fra Circle K. Det er jo mit liv i nødskal, men det er bare lidt mere pinligt at skulle stå ved det, fordi at nu er det på kameraet. Jeg endte med ikke at købe noget opvaskemiddel. Den koster lige 5 kroner eller sådan noget. Jeg købte nok bare i dag. Så brugte jeg 40 kroner på Circle K. Jeg var også lige nødt til at handle, fordi at jeg havde glemt at købe æggesalat, inden jeg tog afsted. Så var nødt til at handle. Og så fik jeg jo bare mega meget lyst til alt muligt, så jeg købte Babybel og en Mathilde milkshake. Altså, jeg skulle tro, jeg var 6. Det ved jeg ikke, om jeg er godt eller skidt. Jeg har parkeret min bil på sådan en offentlig betalingsplads, og det kostede 25 kroner. Så i alt kom jeg altså af med 115 kroner i går. Jeg skal ned og handle igen i dag, fordi jeg skal have købt noget mad. Men så vil jeg jo gerne vise jer, hvad jeg har på i dag. Den her top er jo bare gorgeous. Den har også nogle forskellige farver derinde. Jeg valgte bare den her, men den her er den eneste, der sådan skifter farver med de her paneler her. Så er der også passantfarvede jeans til. Det var ikke helt de samme, som dem jeg havde på i går og i forgårs. De er lidt mere sådan beige-agtige. De er også lange nok til lille høje mig. Jeg vil også vise jer, fordi jeg har også fået nogle andre ting, som jeg simpelthen ikke kan nå at vise. Fordi der var jeg fik så meget tøj, at jeg kunne ikke have det hele på. Jeg har kun en krop. Jeg fik den her top fra NAKD også, som er sådan en lidt armegrøn en. Og simpelthen så flot. Mega blød også. Jeg har også hygget mega meget rundt i de her shorts her, som bare er så lækre, og de sidder bare pissegodt, og den her, det her bånd heroppe, det er sådan vildt behageligt. Jeg overvejede også at tage den her nederdel på her, fordi den sidder så flot. Jeg fik også den her vildt flotte ternede kjole, som jeg overvejer at tage på i morgen. Den er bare så flot. Den er så ind, og så har den påfærmer. Den har det hele. Nå, men jeg smutter ned og handler. Jeg er kommet hjem igen fra at handle. Det var faktisk ikke fordi, det var så meget, jeg skulle handle. I Netto brugte jeg 94 kroner, og i Minuta brugte jeg 25 kroner. Jeg skal lave sådan noget kylling. Sådan noget kylling, hvor man kommer sådan ting ind i kyllingebrystet. Så jeg har købt noget spinat, nogle kartofler, jeg skal have til. Det er første gang, jeg spiser kartofler, siden jeg har flyttet herhen. Parmesan. Og man kunne få et enkelt kyllingebryst. Det er mega sejt. Ej, jeg har aldrig set før. Ja, man kan bare få et enkelt. Og så har jeg købt noget pesto, som skal blandes sammen med noget flødeost. Så købte jeg også lige nogle flere løg, fordi dem havde vi ikke flere af. Og sådan nogle kødnåle. Opvaskemiddel. Enkelt mozzarella. Så det var det, det blev til. Jeg er lige kommet i tanke om, at jeg skal ned og købe de der batterier. Så må du lige få dem igen. Jeg skal ned og købe batterier også. Batterier er fandme dyre. Det er fredag. Ugens næstbedste dag. I dag der kommer jeg faktisk til at bruge nogle penge, eller det er i hvert fald det, jeg har lyst til at opnå i dag. I går, der skulle jeg købe nogle batterier, og så havde jeg lidt stress på. Min dag var vildt tilpakket. Jeg skulle ind til min studiegruppe og lave en aflevering. Det gjorde, at jeg simpelthen ikke lige havde tid til at spise i mellemtiden, og det var mega sent og sådan noget. Så jeg endte med at købe 2 snackpots og det der batteri, jeg skulle have til min p-skive. Og det blev overraskende dyrt. Det kostede 57 kroner i alt. Det der batteri alene kostede 33 kroner. Så alt i går endte med at bruge 176 kroner. Jeg har købt jo ind i går til 2 dage, så det er ikke nødvendigt. Jeg har mad nok, og jeg har slik i skuffen. Jeg skal bare sidde derhjemme i dag og læse op, og de her ting, så det er faktisk ikke engang, fordi jeg har nogle planer. Det bliver en rimelig billig dag i dag. Håret havde en lidt dårlig dag i dag, så der kom lige en kasket på. Men jeg synes, den er virkelig fed, den her kasket. Alt det her igen fra NKD. Den her top, det er sådan en, der har sådan en kontrastsøm. Det synes jeg er mega fedt. I kan måske se, det lidt bedre, når jeg tager på, men det er i hvert fald virkelig flot. Jeg har klædt mig lidt, som om det er juni i dag. Den her skjorte, som jeg havde på i, jeg tror, det tirsdags eller onsdags, den tager jeg bare sådan over, hvis det bliver lidt køligt. Og så har jeg taget nederdelen på, som jeg snakkede om i går. Jeg kunne simpelthen ikke lade være. Dyrk lige, hvor cute den er. Jeg tænker bare, at den er også god bare med en almindelig sådan sweater eller et eller andet. Så det er faktisk dagens outfit i dag. Men ja, 0 kroner tror jeg, det bliver til i dag. Så det er altså det, jeg bruger på en almindelig uge. Jeg har ikke endnu regnet ud, hvor mange penge jeg egentlig har brugt. Men jeg har et vildt gæt. Jeg har jo på fornemmelsen det rimelig meget, fordi der var den her parkeringsting, som jeg skulle betale for, som alligevel kostede 1.047 kroner. Så det har jo selvfølgelig sat tallet ret højt næsten fra starten af. Jeg har spist virkelig, virkelig lækkert i den her uge, føler jeg. Jeg har en idé om, at jeg har købt mad for cirka 650 kroner. Men det er egentlig lige meget, hvad jeg tror. Lad os regne det sammen, så vi finder ud af, hvad det rigtige salg er. 1.545 kroner har jeg brugt. Altså, det var mindre end det, jeg troede, så det var en dejlig overraskelse.
balance. Hvis vi slår fra, hvad jeg har brugt på parkering, som var de der 25 kroner, og så hvad jeg har brugt på den anden parkering, som er den der regning, jeg fik på 1066 kroner. 454 kroner på mad på 5 dage, det vil sige, at jeg har brugt 90 kroner på mad hver dag. Der er mange, jeg kender der på SU, og de bruger ca. 50 kroner om dagen. Det er i hvert fald der sådan en lille mantra, du ved, 50 kroner om dagen, og det er både for morgenmad, frokost og aftensmad. Jeg er godt nok på SU, men jeg har også et job ved siden af, som er YouTube, så jeg har selvfølgelig lidt ekstra penge at gøre godt med. Jeg er i hvert fald ikke skuffet over mig selv. Det var det for den her video. Jeg håber, at I synes, det var interessant at få et lille indblik i, hvad det koster at være mig. Som jeg sagde i starten, så svinger det selvfølgelig rigtig meget. Det er jo ikke, fordi jeg bruger 1500 kroner hver eneste uge, men selvfølgelig så koster det nogle penge og bo selv og de her ting, så husk, at jeg har en rabatkode til NAKD på 30%, der hedder Tine Maria 30. Det kan være, at I har fundet min inspiration i den her video, og som sagt, så er der så links nede i beskrivelsesboksen. Ellers så håber jeg egentlig bare, at I har et rigtig godt, passer godt på jer selv, og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Hej hej!